vi var op. Tyskland er verdens stærkeste militærmagt. Men hvad sker der så nu? Det eneste er sikkert, at vi ikke er i eget hus. Tyskerne har besat landet, og I er fuldstændig ligeglade. Vel er vi ej. Hvorfor tror du det? Det er godt at se, at I kæmper videre for Danmarks ære med kniv og gaffel. Regeringen har holdt os for nar. De offrer nogle få tapre folk i Sønderjylland. Og så forærer de bare landet væk til fjenden med et høfligt buk. Ordrebogen, den er helt blank. Det her skal skaffe kapital. Vores maskiner er så lettere at indstille til krigsproduktion. Der sætter altså grænsen. Hvor er du den fra? Det er en gave. Den sender du tilbage med det samme. Min mor, han er jo forelsket i mig. Min voksen mand forsøger at fordreje hovedet på to piber. Er der nogen mulighed for at hjælpe os videre til Sverige? I Danmark er vi stadig lige for lov, og det gælder også jøder. Det er ikke nogen leg, det her. Jeg vil være med. Der må der være et eller andet, I kan bruge mig til. Skal vi nu til at være en del af den tyske krigsmaskine? Jeg prøver bare at redde, hvad reddes kan. Du har en vidunderlig mand, som gør alt for dig og børnene. Nu skal du ikke gøre det sværere for ham. Du må sige til din søn, at jeg ikke vil se ham i tysk uniform her i huset. Der er rigtig mange, der skifter mening efter alle tyskerne sejre. I disse tider må vi da hjælpe hinanden. Sådan som I snakker, skulle man tro, at jeg er den eneste, der har modstander og skal vinde hos forræderi.